Hvad så sammen, og velkommen til endnu en video. I dag, venner, så skal vi simpelthen åbne endnu en gang rewards. Som nok flere af jer ved, så Bækkelund, min fantastiske dejlige makker igennem flere år i E-Superligaen, han har jo lige blevet opereret for sit korsbånd, som var blevet revet over, og derfor kan han jo desværre ikke lave noget content og så videre til jer derude. Han ligger i sengen, kan ikke rigtig bevæge sig stort set det næste stykke tid, og derfor skrev han til mig, Quack. Vil du ikke lige åbne mine rewards? Jeg kan jo alligevel ikke selv, og det tænker jeg selvfølgelig, jo, det vil jeg da gerne. Han ligger jo derhjemme, kan ikke lave noget, så han skal have noget content. Og han elsker mit content, åbenbart. Lad os sige det i hvert fald. Så vi åbner i hvert fald hans rewards her på Xboxen. Så jeg tænker da i hvert fald, at vi lige skal ind og se på Rivals. Og så vidt jeg ved, så fik han Elite 3, og ligesom mig, 2 millioner coins stående i banken. Og nu må det er mig, der må vælge, og jeg vælger simpelthen det her. Vi skal se, om vi kan få nogle af de nye Festival of Football Path to Glory spillere til Bækkelund her. Det er vi nødt til. Det ser altså, der er nogle af de kort der er vanvittige, som vi ser derovre. Griezmann, Havertz, Vinicius Junior og så videre. Det ser altså bare så nastigt ud, nogle af de spillere der. Altså det der Llorente kort, højre bak, hvis de kommer i finalen og vinder, så det er jo det bedste kort i spillet. 5-star som højre bak med de stats der, som blev upgraded 6 gange. Ikke 6 gange, jeg tror det blev upgraded 4 gange. Så 4 upgrades på det kort allerede er fuldstændig vanvittigt, og så med 5-star. Det er fuldstændig vanvittigt. Så jeg kan lige så godt tænke, skal jeg ikke bare pakke det til Bækkelund? Er det ikke en god idé? Jeg tænker, det er en god idé. Jeg har taget Danmark trøje på. Jeg havde indkøbt Danmark trøje i dag, fordi der selvfølgelig er EM-kamp i dag, når I ser den her video. Der er EM i dag. Lad os lige høre, før vi går i gang. Predictions på Danmark-Finland. Kan vi få dem ned i kommentaren? Jeg vil rigtig gerne vide, hvad tror I kampen bliver? Det vil jeg rigtig gerne vide. Jeg tror selv, at Danmark vinder 3-0. Den er sagt nu. 3-0. Jeg håber og håber bare på en sejr, men hvis jeg skal gætte, så tænker jeg 3-0. Det kan godt være, jeg jinxer den. Det vil jeg ødelægger det. Det må jeg undskylde, hvis jeg ødelægger det hele. I må godt give mig skyld. I må gerne give mig skyld. Okay, vi går videre til Player Picks. Og det er jo stadig de her Team of the Seasons Ultimate, vi går efter her. Eller det er det, vi kan få at gå efter her. Jeg tænker, jeg må selv vælge. Ved du hvad, jeg skal lige se, hvad Bækkelund hovedet har hold. Fordi hvis jeg nu vælger noget fuldstændig gøjl, han har i forvejen i rød. Eller i et eller andet. Okay. Det er rigtigt, han Team of the Year, Cristiano Ronaldo Bækkelund. Okay, det ser ikke ud til, at der er nogle blå, som jeg ikke skal tage, hvis det er. Det er vel bare de brøgne, jeg ikke skal tage, hvis det er. Men det kan jo være, at jeg tænker, at jeg tager ham for foder for Bækkelunds skyld. Det er mig, der må vælge, så jeg gør selvfølgelig det, jeg helst selv ville have gjort. Hvis jeg bliver rigtig ked af det, så er det jo sådan, det er. Det må du undskylde begge, hvis det er helt givet. Vi tager den første her. Hvem er der i den her? Der er simpelthen De Vrij. Som den eneste gode. Jeg tænker, jeg tager den. Det havde jeg i hvert fald selv taget. Hvis jeg var Midtjylland-fan, eller Bækkelund var Midtjylland-fan, så havde jeg nok taget, gode gamle Erik her. Men beklager Erik, som Basha siger. Vi tager De Vrij. Og nu går lige gå opad. Vi laver en lille nose. Der kommer en oplak i den her, det vil jeg gerne vide med. Og der var Kane og Nani. Okay. Det er jo sådan lige lidt. Jeg må bestemme, håber jeg da i hvert fald. Han sagde, at jeg må åbne vores, og jeg tror, jeg vil tage Nani. Nani er det mest værd, bedste spiller 100%. Bækkelund er ikke stor så fan af Kane. Og ja, jeg tror, hvis Bækker han skulle lave nogle sjove hold eller sådan noget på et tidspunkt, så tror jeg, Nani vil være den fedeste. Jeg tager Nani. Jeg håber ikke, Bækker han bliver sur. Jeg vil i hvert fald have taget Nani, hvis det var mig. Jeg har altså fået Nani, så jeg havde nok ikke taget den. Jeg havde taget Kane, men ja. I ved, hvad jeg mener. Vi kører videre. Kom så lige en Cristiano Ronaldo. Bamba! Der vil jeg tage Bamba også. 100%. Jeg håber ikke, at han bliver ked af det eller sur og alt det der gøjl. I Oblak er selvfølgelig bedst til SPC'er, men nej, vi tager Bamba. Jeg tror begge er en 5-star med 99 pace. Det må være det, vi går ved. Bamba, Nani og De Vrij. Jeg synes, det er okay. Vi går videre. Bækkelund, der går selvfølgelig langt, før han kan spille igen. Der går i hvert fald noget tid. Lad os håbe, at den ikke går fuldstændig nemmere. En mega pakke. Kom så, ja, hvad siger vi? Lad mig lige høre, hvad siger vi egentlig? Ja, vi siger orange. Hvad eller andet? Er det en man of the match fra Canada? Hvem er det? Det er en af, hvad der kan være med. Det er i hvert fald ikke en 76 rated Wotherspoon. Vi tager det i hvert fald, tænker jeg. Jeg gemmer det hele. Det kan han selv sortere bag. Okay, vi tager endnu en mega pakke. Hvad kan det ellers være i den her mega pakke? Kom nu lige noget, hvor vi sidder og tænker, wow. Det er en walkout, det er ikke en special. Der er selvfølgelig heller ikke Team of Season mere, så er der selvfølgelig mange kort, der ikke er med, kan man sige. Det er jo kun de her Path to Glory ting, som er rimelig svære pakke, tror jeg. Fabinho 87 havde jo heller ikke været en Team of Season, kan man sige. Men en walkout. Uha, det er sygt nok, at man har været vant til så længe nu, at der var, at man bare skal gå efter Team of Season. Nu er der bare ikke flere overhovedet. Igen, det kan ikke sælges. Okay, det var mega packs. Vi fik en walkout. Ikke en af dem, vi lige gik efter.
En mega pakke her, lad os se, kom nu en af de der vanvittige kort. Prøv at tænke, hvis man lige får sådan en sindssyg. Fordi det er jo sådan nogle live kort, som er blevet upgradet løbende. Og det er det ikke. Det er en walkout normal. Hvem er det dog? Det er Keylor Navas. Let's pop him into the Narnia SBC. The ones who knows knows. Det var en walkout endnu en gang. Decent nok. Decent nok til foder for begge. Han 85 også. Decent til foder. En spiller. Det var endnu en walkout. Endnu en walkout. Du får en spillerpakke. Den skal vel bare væk. Ja. Yeah. Hvad mindre det er godt, så må det godt blive. Vi skipper den. Vi snyder systemet. Vi skipper. Ja, okay. Vi snyder kun os selv, tror jeg. Vi går videre. Kom så. Den her. Sidste mega pakke med sjældne spillere. Hvad er der i dig? Er det endnu en walkout måske? Nej. Det er board. Hvem er der så i den her board her? Det er en lille Holland. Holland. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at det havde været en time of season. Det havde selvfølgelig ikke været lang tid, det var tid siden. Men okay, ikke lang tid. I ved, det var Bundesliga. Så ja, den gemmer vi. Ikke noget at råbe hurra over. Det var simpelthen de her The Risen Rivals. Så er det Elite 3 rewardsen her. 100k pakke og Ultimate Touch Elite pakke der. Lad os se, hvad der er i 100k pakken. Det er altså nu, hvis vi skal ramme en af de store gutter der. Hvem er det? Det er en walkout, en grøn! Det er ikke en grøn, men det er en walkout. Hvad sker der også for det? En brasiliansk lille Neymar. Det er det ikke. Det er Ederson. Ej, det er det. Jeg skulle lige sige, det er sikkert Alisson. Det er Ederson, som er 88. Det havde faktisk været fedt med Alisson, så. Men det er i hvert fald en, vi kan sælge. Velkommen til endnu en walkout. Det er vel den med walkouts. Hvad sker der lige for det? Ikke det sygeste i verden, men det er også det. Det er også. Men vi tager det walkouts. Det er okay. Det kan man da sælge for lidt. Jeg gemmer det hele. Op med jer. Så er det nu Ronaldo eller et eller andet vanvittigt. Lad os nu se. Please, kom nu med en ordentlig pack. En ordentlig pack her, som lige kan skaffe nogle coins til begge manden her. Nu hvor han ikke skal spille, så skal vi lige sørge for, at han ikke... Det er okay, han ikke spiller VL, fordi han tjener en masse skies her. Det er en touch. Oh my god, jeg tror ikke, man kan få dem. Hvad sker der? Det er simpelthen Belgien. Det er simpelthen Lukaku. Det er simpelthen Lukaku. Jeg blev mega kort i tvivl, men det er da selvfølgelig Lukaku, fordi jeg ikke kunne huske ultimativ. Det er Lukaku. 100%. Vanvittigt nok. Jeg tror faktisk, han går for en decent amount, så det der er rimelig godt. Er det ikke det? Det der er rimelig godt. Jeg vil sige, det var bedre end min. Til dem, der ikke set min, men gå ind og se. Hvem er der ellers i den her? Ja, okay. De Vrij. Klart ringeste. Cancelo. Fint nok, tror jeg. Hvad koster Lukaku? 500k? Det er decent, fordi... Det er i hvert fald mere, end jeg solgte min Salah for, og jeg ved, Xbox-priser, det er endnu lavere end da. Så Lukaku, decent lige at tjene, det er sådan op på godt og vel 2,67 stykker, når han har fået solgt alt det der andet, så decent nok, ikke helt dårligt. Det var simpelthen alle de packs, vi lige havde for begge mænd, han rewards. Det var tusind tak, fordi jeg måtte åbne dem begge, det sætter virkelig meget pris på, og igen så ønsker vi alle sammen begge rigtig, rigtig god bedring. Håber vi selvfølgelig på dansk sejr, jeg håber da også på, at... VL og så videre kommer til at gå lidt godt, så man kan få nogle af de der Path to Glory kort i hvert fald. I hvert fald så er EM bare, jeg har lige set i Italien, Tyrkiet, og hvor det bare fedt, at EM er i gang, og jeg glæder mig bare sindssygt meget til i morgen. Ellers så venner, så tror jeg ikke, jeg har meget med for den gang. Husk selvfølgelig at smide videoen like, hvis I gerne vil se flere videoer i fremtiden. Husk selvfølgelig også at subscribe til min kanal, hvis I vil se mere til mig. Og skriv i kommentaren, som sagt, hvem tror I, der vinder i morgen af Danmark, Finland, og hvad tror I, den bliver? Ellers venner, så tror jeg ikke, jeg har mere for den gang. Så ses vi ellers ved. Okay.